Okay, mere BOC, mere fra mere end musik. Sang nummer 9, den hedder Miami, og den er produceret af Nicki på Hyundai også, og det skulle vist bare være Jumps, Jilly, Casey. Lad os høre, hvad Miami er for noget. Igen, så er det rigtig, rigtig dejligt, at man kan blive overrasket over lydsiden på den måde her. Jeg har allerede snakket om Nickis alsidighed i nogle af de andre reaktioner, og det må vist godt nok siges at være tilfældet her igen. Her der har vi fat i noget sådan, hvad skal man kalde det, der luxury rap. I hvert fald sådan det lydunivers. Rick Ross, noget Drake, noget... I ved lige præcis, hvad jeg mener, nogle af jer nørder derude også. Altså, det er bare sovs, det her. Lad os lige høre det forfra igen, fordi det der beat, det er bare no joke. Altså, wow. Den sample der. Super diskret måde, at det der Nick tag blev smidt ind på, det synes jeg også var fedt. Nå, lad os høre første vers her. Det var måske egentlig omkvædet, men lad os høre første vers her så fra. Det var Jumps på omkvædet, og så er det Jilly på første vers, lød det til. Kort lille vers, og så tilbage til omkvædet. Jeg kan godt lide det. Casey på andet vers, let's go. De observerer, de kan godt lide min livsstil. Hun er på at komme og hænge, hvorfor pludselig så ivrig. Jeg har ting, jeg skal nå, har ikke tid til noget tidsspil. Jeg ser, de kigger hen, ligesom jeg ligner en livlin. Var jeg altid bare mig selv, sådan er jeg. Jeg kan se, de kigger herhen, som var jeg en livlin. Og jeg forestiller mig, at når du har ramt den, så får du de der folk, der reacher out, som overhovedet ikke burde reach out til dig. Men de føler, at de har sådan enten den der ret til, eller de får ser muligheden for sådan på en eller anden måde at nasse af dig og dit navn på en eller anden måde. Og han siger også, hvorfor pludselig så ivrig og sådan nogle ting, du ved. Okay, let's go. Se igen, vi har bare fat i bars og rim, som ikke er for sjov. Altså, hun vil slå tiden ihjel med mig, hun vil dø for mit ur. Og noget med at føle hendes figur, og det er sådan, jeg føler natur, noget med, altså, nej, lad os høre det igen. Den måde, jeg kom til stedet med min kølerfigur. Nej, altså... Jeg elsker, at Casey er en nørd. Og jeg elsker, når han gider vise det. Fordi der er jo selvfølgelig også nogen af de her sådan... kæmpe smashes, hvor man bare lige skriver et eller andet hurtigt. Men vi får
langt oftere gode vers fra Casey, end vi får det der hurtigt hurtigt. Og jeg synes, det her er et rigtig godt vers, ærligt talt. Fornøjelse. Hey. Hun ringte til mig sent og siger, hun vil se mig. Jeg siger ikke nu, jeg ringer senere. Og jeg svær, man kan bare høre det der sådan, fra Rick Ross, du ved. Altså, jeg ser virkelig det der luxury rap, det er især også med omkvædet og sådan nogle ting, sådan. Wow, nu er den ved at fade ud, virkelig. Lad os lige høre, hvad der sker her til sidst her. Vamos, muchachos! ja, okay, egentlig sådan en ligegyldig måde, det er sådan fade ud på. Men, super, super spændende sang også. Miami var en rigtig interessant lytteoplevelse igen. Wow, skud hele holdet. Lad mig endelig vide, hvad I synes om det. Og jamen for helvede det her. Jeg ved, at det her BOC-album, det kommer til at fylde en hel masse i landskabet det næste stykke tid. Tak fordi I så med. Skriv endelig, hvad I synes. I ved, jeg vil altid læse fra Danmarks bedste kommentarfelt. Hvad siger I til det? Jeg tror ikke, der var mere. Peace.